Korsvejens skole. Den 1. august 2018 kører klokken 6.01 kører linje 5 mod Kastrup station. Klokken 6.01 kører linje 5 mod Københavns Lufthavn. Klokken 6.03 kører linje 5C mod Husum Torv. Klokken 6.12 kører linje 350S imod Ballerup station. Klokken 6.19 kører linje 5C mod Herlev Hospital. Klokken 6.20 kører linje 35 mod Københavns Lufthavn. Klokken 6.22 kører linje 36 mod Københavns Lufthavn. Klokken 6.22. Klokken 6.27 kører linje 35 mod DR Byens station. Klokken 6.29 kører linje 360S imod Mandparken station. Klokken 6.30 kører linje 36 mod Vestammer Nørres Mindervej. Klokken 6.36 kører linje 360S. Klokken 6.38 kører linje 350S imod Dragør stationsplads. Klokken 6.50 kører linje 350S imod Herlev station. Klokken 8.08 kører linje 350S imod Tårnby station.